Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Pixelmon. Det er længe siden, jeg har sagt det, øh, fordi at, yeah, yes, jeg har ikke nogen undskyldning, okay? Øh, folkens, smid et kæmpe stor fed like inden for de næste 5 sekunder, hvis du også er hype for endnu mere Pixelmon. Det vil betyde sindssygt meget. Eventuelt kommenter et eller andet nede i kommentarfeltet. Det kunne være super, super fedt. Hvis den er fed, så bliver du nok pint. Det er super. Anyways, øh, sidste gang der spurgte jeg, fordi vi struggled helt vildt med... Øh, med uh, Team Dusk lederen. Uh, vi har altså et rimelig svagt hold over for ham. Så det jeg tænker, det er, at vi simpelthen lige tager på en hurtig uh, Sneasel eller Wee Wild uh, jagt her. Fordi det får vi simpelthen brug for. Vi får brug for en dark type på hold, Og vi snakkede jo tidligere om, at vi måske skulle fange den skide snisel. Jeg hoppede godt nok lidt fra. Men ved hvad? I er simpelthen... I, I vil have, at jeg skal have den snisel. Så ved du hvad? Det skal vi selvfølgelig også. Det er der slet ikke tvivl om. Så øh, vi skal selvfølgelig lige finde en snisel. Øh, det kan godt blive lidt svært. Øh, men ja, vi skal vi skal nok finde en snisel et eller andet sted. Øh, og så må vi jo træne den op øh, i baggrunden. Der er en, der er en, der er en, der er en, der, er en, der, er en, der er en. 33! Okay, hvad, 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 har vi der ikke skader særlig meget? Vi har Mega Drain. Det skulle helst ikke skade særlig meget. nej, det skader ingenting. Så ved du hvad, det er super, det er super. Vi kan lige have en sidste gang, hvis du critter, så græder jeg godt. Vi kan måske også lige stun. Fik vi stunnet? Nej, det kan vi ikke nu. Okay, øh, lad os bare kaste en Pokeball. Forhåbentlig får vi den fanget. Den er 33, jeg behøver ikke engang at træne den særlig meget så. Kom så. Kom så. Damn it. Okay. Uh, lad os prøve en gang til. Lad os prøve en gang til. Øh, uh, bum. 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 Og... Oh. Nej, god damn it. Okay. Uh, vi prøver lige den sidste pokeball, eller ellers så må vi jo lige få opgraderet, tænker jeg. Det er da godt nok træls. Kom så. Kom så. 1, 2, 3. Yes. Sådan. Skide godt, skide godt Okay, så der har vi lige et nyt hold medlem Altså det er jo simpelthen fantastisk Vi kan også få udviklet vores War Turtle i dag uh, Til en Blastoise det kunne, det kunne være rimelig, rimelig fed uh, Så det skal vi selvfølgelig også lige få gjort vi tænker, jeg, tænker, jeg tænker lige, vi hurtigt vi healer Og så må det jo være Toad, der bliver erstattet Jeg tænker ikke, jeg kan erstatte andre Bare sådan lige uh, Måske det Cykelmyggen, der bliver den næste Jeg ved det virkelig ikke Hov, jeg skal ikke trade Sneasel Velkommen til Hold, min ven. Velkommen til holdet. Uh, der skal vi få trænet op. Uh, og du udvikler via... Hvad er det? Sneasel? Øh... Uh, Evo. Der? Du skal have en Racer Claw. Og har vi sådan en? Jeg har opgraderet til en Iron Backpack. I baggrunden. I tilfælde af i, i tvivl. Uh, fordi der var simpelthen ikke plads nok. I den, uh, i den uh, starter backpack der. Så <laughs> jeg... Uh, jeg, jeg, jeg spurgte om nogle materialer til jer, øh, og I var søde og lige hurtigt afleverede øh, nogle materialer, så jeg selv lige kunne få opgraderet. Øh, så det er jo selvfølgelig fantastisk. Øh, ja, jeg tænker simpelthen lige, at vi får den lidt op i level. Hvad har den af moves? Oh, den har, den har nogle her. Øh, gets all party Pokémon to attack the target er metal claw. Sådan lidt okay spændende. Vi kunne godt bruge lidt flere. Øh, Lidt flere. Lad os lige tage et kig her. Pikachu, du skal du ikke få mig i kamp her. Øh, uh, wiki. Sneasel Og så moves. Hvad lærer du? Øh, uh, taunt, faint Attack. Det kunne jeg godt bruge. Hvor vi henne, vi er ved 33. Slash. Det er ikke lige de bedste moves du får, min ven. Øh, uh, har vi noget dark type herinde? Det har vi ikke. Dammit, dammit, dammit. Okay, men sidekick, det er sgu bare, det er jeg bare hey, en rocker Pikachu. Damn, en rocker. Sådan. Altså, det er nogle skins, øh, man kan få herinde på serveren, som er relativt rare. Men øhm, lad os da lige, lad os da lige gøre noget ved den her. Okay, Metal Claw, hvor meget skader det? Det skader ikke så meget, fordi et metal mod elektricitet, det er jo så heller ikke sådan lige det mest optimale. Øhm, Ja, så tænker jeg simpelthen bare lige, at vi hurtigt fanger den lille Pikachu der med et skin. Ikke fordi jeg kommer til at bruge den, men simpelthen fordi jeg tænker, at den er sgu fed nok at have. Uh, lad os bare bruge en Great Ball, fordi det har jeg simpelthen ikke tålmodighed til. Hov, oh, hvad skete der der med kameraet? Kom så. Kom Ja tak. Ja tak. Og så får vi selvfølgelig også en lille smule level. Men uh, ved hvad, jeg tror faktisk lige, at jeg vil spørge serveren, om de har en Razor Claw. Uh, det kunne jo være virkelig, virkelig fedt. Øhm, så ja, lad os, lad os, lige hurtigt få gjort det, øh, og så lad os øh, øh, gå tilbage til øh, der, hvor vi sidst øh, forlod serien. Ja, det er en boss Okay, så vi tager lige vores snisel frem, tænker, at vi skifter hurtigt til Rafiki, som så lige hurtigt kan bruge Flame Wheel, sådan der, der, skide godt. Quick Claw, det var ikke lige det, vi skulle bruge. Det havde været fed hvis vi kunne få øh, racer Claw bare sådan lige. Øhm, jeg tror også, at han har den så. Det kan godt være. Øh, uh, nu kommer der lige lidt læk. Det sker jeg en gang imellem. Damn, han har simpelthen en. Okay. Øh, uh, fedt. Jeg er lige ved at heal Jeg er lige ved at heal her. Øhm. Uh, kan jeg få den. Uden noget som helst igen? Er, er du sikker? Er du, er du sikker? Damn, hvad er det for en effekt, du egentlig har? Okay, jamen, ved du hvad, tusind tak til os, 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 si. Amen, han er simpelthen for nice, han er simpelthen for nice. Han støtter altid serveren, Discord-serveren, kanalen. Jamen, han er simpelthen bare en dejlig dreng. Så altså, ved du hvad, tusind tak til ham. Hvis I ser ham, så giv ham lige en high five. Ikke slå ham, men bare lige lad os, hvor vi giver ham en high five og sige, at han er simpelthen for sig. Så, øhm, yes, Razor Claw. Boom. Og så skal vi simpelthen lige få den... Levelt op et sted. Hvor kan vi få den levelt op? Vi skal lige have en værdig modstander et sted. Som den der. Okay, Metal Claw. Det skulle gerne kunne gøre en del skade. Bum, skide godt. Skide, skide, skide godt. En c ah, det, du har nok heller ikke noget på mig, har du? Dammit, sådan der. Eller dammit, hvad snakker jeg om? Det skulle sgu da så godt. Okay, Metal Claw igen. Ah, men det er jo simpelthen et fantastisk. Critical hit det ser vel fantastisk, ud. men det er bare lækker, det er det bare okay øh, lad os se parasekt Parasect. og det var øh. det var en god chat øh. ja ja poison powder okay jeg var lidt mere bange jeg var lidt mere bange skulle jeg være ærlig at sige okay vi er der næsten vi er der næsten vi er der næsten sådan der og så skal vi selvfølgelig lige få helt op skide godt skide godt, skide godt, skide godt. Det her det er, simpelthen, det er simpelthen fantastisk. Nu mangler vi bare et godt dark type move, Så øh, såsom dark pulls eller et eller andet. Damn! Gardevor i grøn skrift, fordi det kan man. Sådan. Ej, hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Sådan. Skide godt. Det her, det var, øh, det var det anden største stemning. Det var øh, øh og, og, så videre. Men der var sgu, der var flest likes på, øh, på Sneasel. Jeg tænker faktisk personligt selv. At, øhm, at Sorrow Rock ville være bedre. Uh, men jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Uh, men jeg vil også gerne have at I havde en chance for at bestemme hvad der skulle ske her. Sådan der. Nu sker det. Den udvikler sig. Sneasel udvikler sig til en Wee Og det er simpelthen fantastisk. Hvor er det fedt. At Oxy han står og twerker. Det, altså, det er jo alt hvad man drømmer om. Det er det da. Sådan. Wee skide godt. Du er en lille en, er du ikke? Så du passer jo perfekt ind i holdet. Ja, small. Goddammit, altså. Du er godt nok uhyggelig. Okay. Anyways. Du send tak. Hvorfor må jeg ikke? Oxy. Sådan der. Det er simpelthen for fedt, at uh, han lige vil hjælpe til. Sådan der. Hvad er det, du, du er for en, en? Ja, du er. Dig er vi fuldstændig ligeglade med. Ved at, hvad? Det er Fuldstændig lige meget Og okay. Vi skal altså lige øh, Jeg tænker lige vi træner lidt i baggrunden Fordi det gider vi ikke se Vi skal altså lige op i de omkring level 39 Med alting Fordi at øh, ellers så ender vi bare med at få øh, Ekstremt meget tæsk Så øh, Jeg tænker at jeg træner op her i baggrunden Og så øh, og Så vender jeg tilbage Når at øh, tingene de er kommet op i øh, Level øh, Kunne eventuelt kigge lidt rundt omkring Vent, vi kan jo lige... Hvor er markedet? Hvor er markedet? Det her hernede. Vi kan jo altid købe et uh, et move. Tænk af sådan er så rock lige der. Damn, hvor er det nice. Okay. Uh, Moonstone og så videre. Nej tak. Uh, nej tak. Det var her. Curse, det er ikke en ting. God damn Vi skulle have kigget tilbage i... i uh, over en dark gem. Men uh, det er jo selvfølgelig til Dark Moves. Så det kan vi faktisk ikke rigtig bruge. Okay. Anyway. Hey. Har vi fået den her? Der havde vi ikke. Der er sådan en clean. Åh. Oh. Så det er et godt angreb. Ved du hvad? Det rører lige ind i vores backpack. Og så øh, må vi jo lige kigge lidt rundt omkring. Jeg tænker lige hurtigt, at jeg fiser over til en anden by. Hvis vi lige kigger her. Øh, Vinland City. Måske har de noget. Så vi trykker lige på Vinland City. Kigger om de har et eller andet spændende. Det kunne jo godt være. Torment Tornt Jeg kan ikke huske Torment skader det noget Okay så I har ingenting Okay hvor kan vi ellers warp hen Hvor jeg ved at de har Et Pokémon Center Øh og det er Øh Brickville har ingenting Det har øh, Men det har byen bagefter Så jeg tænker lige hurtigt at vi smutter herover og alting er level 2 og 3 og 4 og er okay. Sådan og oh, den, den kylling, den, den forsvandt sgu. Det var ikke så godt. Lad os se hernede, om de så har øh, et dark move. Øh, og ellers så vil jeg træne op i baggrunden. Øh, og så vil jeg simpelthen gøre mit bedste for at give ham bossen tæsk. Dark pulse lige her, ved hvad? Ja tak, det siger vi ikke nej til. Dark pulse, det er... I hvert fald et godt angreb her. Lad os se her. Sådan. Fire skade. Det er simpelthen fantastisk. Jeg ved ikke, hvad Beat Up gør. Og jeg forstår det ikke helt. Uh, the More Party Pokemon, The Greater The Number of Attacks. Ved jeg, hvad, jeg kommer ikke til at bruge taunt. så. Må det ikke det går? Uh, må det ikke det går? Lad os lige se her. Det går nok ikke lige det bedste test. Jeg tror, det er noget med. Jo flere Party. Uh, jo flere. Uh, hvad hedder det? Jeg har på mit hold, der stadigvæk er i live, jo mere skade. Uh, men jeg er lidt usikker på det. Der er så mange kyllinger rundt omkring. Det er jo helt vildt, hvordan de spawner. Fordi de burde være slået fra. Og det er modden, der gør det selv. Men ja, uh, yeah, uh, det, det, det virker til sydladen ikke. Lad os se her. Pumpwind? Nej, det er ikke der. Uh, slash on? Nej. Det er Mistletown. Sådan. Skide godt. Jeg tænker, vi healer op, og så... Åh, oh, der er da lige sådan en lille fin boss der. Okay, okay, okay. Øh, lad os starte med Rock-type her. Øh, har vi ikke et eller andet spændende, vi har? Ancient Power. Skulle gerne slå fuglen ned. Det gjorde det ikke. Okay. Det er også en Trash. Nej, okay. Okay, det er også fint. Rafiki. Bare gør dit bedste. Du dør. Okay. Øh, knock Off. God damn it. Weavile. Kom så. Øh, Dark Pulse. Åh oh, gud. We døde os. Damn it, damn it, damn it. Ancient power, god damn it. Ej, vi dør, vi dør, vi dør fuldstændig. Har vi fået den her? Det har jeg allerede claimed. Okay. Ved du hvad? Jeg healer. Uh, forsøger lige endnu en gang at tæsk. Uh, hvad hedder det? Uh, den, den boss der. Det kunne jo være, den havde et eller andet år som. Uh, og så vender jeg tilbage. Og selvfølgelig. Altså, jeg, jeg får level den her op, ikke? Jeg får den her level op, og, og så lærer den selvfølgelig Night Slash, som skader ja, bare lige den lille smule mindre. Så øh, ved ved hvad, det er jo selvfølgelig fantastisk, og især når at man burde have fysisk angreb her. Altså, så det her det er nok bedre. Oh, det er eddermame med Stod det overhovedet? We øh, while, og så siger vi Evo. Nej, ikke Evo. At vi siger Moves. Hvis vi kan stave Moves. Nej, slet 35. Okay, det stod der. Nej, det gjorde ikke. Ikke alt det her. Ej, det er eddermame træt. Stark pulls, det lærte den senere. Sneasel. Ej, det er forskellige. Okay. Okay, ved jeg hvad? Jeg, du, nu ved jeg det. Jeg skal slå udviklingen op. Det er selvfølgelig uh, fuldstændig rigtigt. God damn mand. Okay, vi prøver altså lige med den her knockdown igen. Jeg har stadig ikke fået War Turtle leveled op overhovedet endnu. Så øh, det bliver selvfølgelig spændende. Okay. Close combat. Kan det, kan det nå noget? Nej, det kan det ikke. Okay. Lad os skifte til vores Weavile. Altså, jeg tror ikke, vi kan slå den her. Jeg tror virkelig ikke, vi kan. Uh, beat up. Uh, Metal Claw. Dark Pulse. Kom så. Kom så. Critical hit. Okay. Damn. Critical hit igen. Du dame for vild, Weavile. Det, uh, det må jeg give dig. Kom så. Au, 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 au. Damn it Damn it, damn it, damn it Okay The rock Kom så øh, kan du ikke et eller andet der bare er hurtigere? Du må kunne et eller andet Damn it Øh, cykelmyggen, kom så Antipower Du overled. yes Okay Så Quick attack, det skader ikke nok U-turn Så må det så lige være uh, War Turtle der tager det slag Kom så, skift, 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 skift den der, og så er det cykelmyggen igen Oh my god. You turn. Damn it. Oh my god. Okay, vi skal få War Turtle op i level. Og så skal vi altså bare tæsk ham der, uh, bosten. Vi, jeg ved godt, vi har brugt en hel episode på at præparere, men det er vi tydeligvis nødt til, fordi vi er altså ikke alt for stærk, eller så stærk, som jeg har lyst til at være lige nu. Hvad så med dig? Det er en dumme bise. Okay, kom så. Vi bruger bare acquotale hele tiden. Og så ser vi. Level 36, det var så nemt. Det var så nemt. Okay, jamen så øh, ser vi lige. Øh, War Turtle udvikler sig til en Blastoise her. Og så vil jeg selvfølgelig træne ham op her i baggrunden. Sådan. Du bliver jo kæmpe. Du bliver jo enorm. Sådan. Kan vi ride på dig? Det kan vi. Vi sidder bare inde i. Det kan godt være. At det er en fejl lige nu. Det samme skete jo med vores øh, lille Bowser her, men. Ham kom vi så senere op på Ja, normalt så sad jeg inde i ham Men det her, det var lidt bedre Okay, jeg ved hvad øh, Han kom derop op i level, det gjorde han da Så øh, Jeg vil lige levele ham det sidste op Og så øh, Så skal vi selvfølgelig ned og give ham Bossen noget tæsk Sådan der, så er der simpelthen ikke mere til det End at gå ned og så Gøre vores bedste på at give Ham der tæsk Ved hvad, du fylder sindssygt meget, du gør sådan der. Øh, vi skal altså ned og give ham her task fordi det her, det finder vi os ikke i mere. Hvad er det, han starter med? Han starter med is. Han starter med noget is, ved jeg. Og nu har vi ikke lige det, der er allermest effektivt mod is mere. vi starter med ham her. Jeg ved ikke, om det er en god idé eller en dårlig idé. Det finder vi ud af. Det virkede i hvert fald, det der. Okay, lad os prøve at bruge crunch den dør i hvert fald. Det samme med Kadabra. Bare Crunch. Yes, skide godt. Lampent. Okay, Ancient Power. Så nu flækker vi. Hvad sker der, mand? Okay, Earthquake, det er altså bare lækkert. Øh, det tror jeg faktisk... Det er det eneste rock, vi har. Jeg tror, vi er stadig trash. Sådan der. Earthquake. Kom så. Ah, det skader ikke så meget. Selvfølgelig gør det ikke det. Øh, crunch. Nej, den er også stærkere, den ikke. Ancient power, kom så. Damn it, damn, it, damn it. Okay, lad os prøve at skifte til Weavile. Kom så. Au, det skadede jo sindssygt meget. Okay, øh, Night Slash. Var det det? Det er ligegyldigt. Min jagt vil fortsætte, og du vil blive besejret. Var det... Var det... Var det det... Var... Men... Men, min Wevile, hvad, hvad delen er det for en kreation? Der er tre Geodudes inde i hinanden. What? Okay. Anyways, øh, det klarede vi lidt for nemt. Øhm, så så det... Øh, prøv at spørge, om jeg er utilfreds. <laughs> Nå, men anyways, vi har simpelthen fået et nyt holdmedlem, og det er Wevile. Og jeg ved, at Wevile skader rigtig, rigtig meget. Vi så... Lige WeVile i action her for ikke super længe siden. Der er en dragon. Nej, det var ikke en dragon. Jeg så noget andet. Okay. Øh, jeg ved i hvert fald, at vi skal hen til Vinland City. Øh, og så videre til den næste by, der er herover, Hvilket jo er super, super fedt. Så vi endelig kan komme videre. Vi brugte den hele episode på bare at besejre ham. Uden det rigtige lige at der var problemer. Øh, jeg ved ikke, hvordan det lige kunne lade sig gøre. Men øh, det var nok bare fordi, vi havde fået en Weavile og så holdt bange, og så tænkte de bare, nu må vi hellere øh, give op. Så ved I hvad? Det er på grund af Weavile Så tusind tak, Oxy, alligevel. Og, og tusind tak til, jeg tror, det er Rasmus, der fik det, det største, mest likede forslag. Det var simpelthen fantastisk. Så øh, kom da også lige med et navn, hvis I ser så langt, til Weavile Det vil være sindssygt. Anyways, rute lukket dette vej. Okay, og hvad siger du? Ja, du siger det der med, at vi måske skulle hjælpe dem. Ved hvad, det har vi gjort, så vi, vi, vi tager bare lige igennem her. Det er jo simpelthen fantastisk. Det er simpelthen fantastisk. Og bum, velkommen til Pumpkin City. Hvad siger du? Velkommen til vores gralby. Det er ikke noget, som det plejede at være, men vær venlig og nyd dit ophold. Sådan der. Og grunden til, at han siger, at det er et skraldby, det er jo fordi, at vulkanen her. Og, og, sådan lidt, det gik i udbrud. Prøv at overveje, hvordan stedet så ud, hvis det var som i de gode gamle dage. Det havde været fedt. Altså alle bygningerne er blevet til obsidian og lava, øh, vand og lava og sådan lidt. Altså det var jo, det var jo et tragisk uheld. Uh, anyways, vi har vores rival heroppe, og hvad har han at sige? Hvad er problemet? Min rejse har gået godt, tror jeg min Pokémon synes virkelig at nyde sig selv, når de kæmper. Og jeg tror, at det begynder at gnide mig. Hvem vidste, at kamp kunne være så sjov, som det er konkurrencedygtigt? Så hvad med en kamp? Du og jeg, så jeg får en anden sejr. Kom an, fister. Ved hvad, kom an. Du står lige der. Det er så meget fantastisk. Anyways, du kommer vi starter med Weavile, tænker jeg, Boss. du har ikke meget at gøre. Øh, heller har, har, jeg har heller ikke, men anyways. Du havde et super effektivt move, det er selvfølgelig også surt. Vi skifter til cykelmyggen. Sådan der, vi laver lige hurtigt et øh, Ancient Power, nej, U-turn hedder det. Men det gik selvfølgelig ikke super godt. Vi tager bare så her, så siger vi Earthquake, fordi det skulle gerne være super godt. Vi har en Driftblim på banen nu. Hvor er det fedt, vi har Spectators. Hvor er det nice Drift blim, Hvad skal vi gøre med dig? Der er en darkrai God damn it, mennesker God damn it Over her Drift blim Vi skal selvfølgelig bruge crunch Det fik vi så ikke gjort Skull Bash, Det kan vi ikke bruge Vi bruger aqua tail Kom så Aqua tail Aqua uh, Hvad skal vi gøre her? Protect Sådan der Aqua Yes Okay protect Sådan der Aqua Dammit, Damn it Damn it, damn it, damn it. The Rock, Knock Off, det noget vi ikke bruger. Revile, Night Slash, sådan der, skide godt. Snatch, øh, det kan vi ikke bruge, det kan vi ikke bruge. Okay. Camerupt. Så nu kommer vi lidt i problemer her. Vi prøver bare at bruge Night Slash, jeg tror vi dør. Ja, yes, det gør vi. Rafiki, giv den tæsk. Skide godt. Mr. Mime, åh oh, det er godt, det er godt, det er godt. Øh, uh, close combat. Nej, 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 nej. Det er bare ikke i orden. Det er bare ikke i orden. Ved I hvad? Vi, øh, vi må få healet et sted. Er der healing center hernede? Hvor er healing centeret? Det kan jeg sgu ikke lige huske. Måske er det helt heroppe. Anyways. Jeg bliver for fuld. Men det er selvfølgelig også øh, super, super nice. Altså, jeg synes, I skal være velkommen til at følge efter. Det, øh, det er sgu op til jer. Okay, deroppe er healing centeret. Uh, en starter. Det er ikke fordi, jeg lige har brug for en starter, vel? Men øhm, det kunne godt bruges. Vi skal i hvert fald have adgang til vores øh, Warp til Pumpkin City, så vi skal i hvert fald slå ham her. Øhm, nej, hvor er tingene ved at blive svære, synes jeg. Øh, I hvert fald hvis man ikke lige går ud øh, i Wildlands og snyder lidt. Øh, så synes jeg da, at i hvert fald, vi har fået en øh, nogenlunde svær omgang her. Men ved du hvad? det er fint. Der skal grindes, der skal spilles. Det er selvfølgelig super. Okay, Rafiki, nu starter vi med dig. Electro Boss, giv ham tisk. Sådan der. Vi bliver selvfølgelig paralyseret, fordi hvorfor ikke? Lad os bare bruge Scratch. Sådan der. Skide godt. Uh! Nej, okay, vi nåede ikke branden. Det er fint, det er fint, det er fint. Okay. Har vi nogen ice moves? Vi har ikke engang ice moves. God damn it. Okay øh, uh, hvad skal vi gøre her? Lad os, uh, lad os, gøre det her, og så lad os bruge U-turn. Dammit, der bliver så lige skiftet, kunne jeg så fornemme på det hele. Øh, uh, du skulle gerne kunne gøre noget her. Yes, skide godt. Roselia, vi skiftede tilbage til cykelmyggen, tænker jeg. Sådan der. U-turn. Dammit. Skide godt stop med alt det der. Sådan der. Aquatil. Kom så, skide godt. Roselia, ved hvad? cykelmyggen igen. Du slipper ikke for det her. Du slipper godt nok ikke. Men du bliver ved med at prøve at slippe. Blastoise, kom så. Kom så. Aquatail. Ved hvad? Vi skifter igen. Vi skifter igen. Øh... Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? The Rock. Kom så. Shadowball. Hvordan ramte det os? Vi er fighting. What? Okay, anyways. Anyway. Nej, er det kun fighting, der kan gøre noget mod ghost? Det kan jeg ikke huske. Øh, uh, Weavile, måske du kan gøre noget her, Night Slash, sådan, skikken, Roselia, det er bait det her, ikke, nej, okay, Night Slash, bum, Pump Wind City er et warp, vi kan tage til nu, tag det, mand, tag det, tag det, skal vi slås, skal vi slås, sådan, det tænker jeg i hvert fald nok, okay, anyways, øh, uh jeg vil udforske resten af byen øh, i næste episode. Men jeg ved hvad? Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig at noget af den her video. Kunne I godt lide det så selvfølgelig. Like, subscribe, tryk på klokken og alt det andet fisk der. Og så ses vi jo selvfølgelig bare. David, Næste gang.